Ja, velkommen til denne her video, hvor vi nu vil tegne de indvendige vægge. Jeg hopper op i mit level 1 stue. Jeg kan sådan set tegne i alle de her, om jeg vælger den ene, den anden, den tredje. Det har, betyder ikke så meget. I skal bare huske, hver gang I placerer mål, så er det inde i den, der har med mål at gøre. Sådan så I ikke får placeret mål alle mulige forskellige steder. Så sammen målene i en plan, og det er det, vi prøver at gøre her. Man kan selvfølgelig sagtens tegne herinde også. Nu prøver jeg at tegne herinde. Det jeg nu gør, det er, at jeg skal lige se, hvordan ser tegningen ud. Jeg har en væg, der går igennem her, og jeg har en væg, der går igennem her, og så er der nogle andre væg, og der er nogle mål på, og det jeg kan se, det er, at alle væggene, som er angivet her, de er 120 mm. Så er der en halvvæg her, som er, jeg tror, den er omkring 1100, som afskærmer køkkenet og skjuler bagsiden af de skab, der er hernede, og så der er en vask, der er herovre, men den væg skal jeg også tegne, så den er også målsat her. Men altså det eneste, jeg ved, det er en generisk væg, indvendig væg, og den er 120. Op under væg, ned og finde en indvendig væg. Der er en generisk med 120 her, den tager udgangspunkt i. Så tegner jeg bare efter det, jeg nu kan huske. Og nu kan vi se, nu står den til chain, så fjern lige den chain, det er ikke nødvendigt. Sådan her. Mangler den der. Så nu har jeg skitseret alle de indvendige vægge. Så nu hopper jeg ned i min målsætningsplan, og så målsætter jeg de mål, jeg kan se. Der er et mål her, og her, og her, og frem til den her. Så vælger mål her. Klikker på indersiden. I må ikke ramme modullinjen, det skal være indvendig side væg. Der. Der, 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 og så skal I placere det, og der må I ikke klikke nogen andre steder, fordi så er målsætteren placeret nogenlunde her, sådan så den ligger cirka det samme sted. Tryk Escape på gangen, og så kigger I på målene 628 og finder ud af, hvad skal det være. Det skal være 51-16, så klikker I på den første væg her, retter det der. 51-16, så er den væg tilpasset. Så skal der være to mål på 20-40. Klikker først på den der, retter det der til 20-40. Klikker på den væg der, retter det der ned, 20-40. Så har vi en afstand over til den væg der, der skal være 14-13. Så skulle de vil ikke være tilrettet. Så har vi nogle mål her. Herfra derop til, og den målsætter jeg lige den kæde der også. Den skal være 29-40. Tag fat i den der. Retter den der til 29-40. Den skal være 20-64. Tag fat i den der. Retter den til 20-64. Så skulle alle de indvendige vægge være placeret. Bortset fra de halvvæg, der er her. Dem kan jeg sådan set også godt lave i generisk. Hvor er de her vægge? Ja, nu fik jeg ikke snakket så meget om dem, men jeg kan se, at de er 4 meter høje, og de går op til unconnected. Vi kommer til at kigge lidt på, hvor høje væggene skal være her. Nu tegner jeg en væg, og der kan jeg klikke på den væg her, højre klik og sige create similar. Så jeg laver en væg nogenlunde magen til her, som går herfra. De to vægge mener jeg skal være 1100, så jeg markerer begge vægge. Her hvor der står unconnected, der skriver jeg så 1100.
man kan ikke umiddelbart se nogen forskel her. Den væg, der er her, den skal være 32,70. Så fat i den der, og skriver 32,70. Den væg herfra, dertil, den skal være 25,50. Der markerer jeg lige begge væg. Se om jeg kan gøre det. Og så kan jeg ikke rette det mål her. Så det kan jeg ikke, desværre. Det ville jeg kun i Revit 12, men ikke i Revit 13. De har ændret funktionen. Nu kan jeg se, om jeg kan rette den der. Det kan jeg heller ikke. Ligesom den er låst. Nå, det er fordi jeg er kommet til at låse det der. Det skal jeg lige se, jeg fik rettet 14-13. Prøver jeg igen. Sådan der. Det mål der skal være 25-50. Hvis jeg nu havde tegnet den præcis, så kan jeg ikke flytte den. Det ville jeg kunne gøre i Revit 12, men ikke i Revit 13 desværre. Så bliver jeg nødt til at tilpasse den. Hvor meget bredden er her, det kan jeg ikke helt se, men må ikke det er omkring 60 eller 90. Det er muligt. Jeg har ikke målet. Det skal gå ud til bordkanten her, så når jeg har bordkanten og tegnet den op, så vil jeg kunne have målet, så jeg lader det bare være, som det er her. Det var indvendige vægge, og næste video, der vil vi kigge på indvendige døre og målsætningen af dem. Husk at gemme.